Yes, god aften, god søndag aften. Jeg har været nærmest 25 videoer i dag. Med lidt cykel til Lidl og kage og brød og sådan noget til halv pris. Det er så 3 kroner stykket de der, eller 3,5. De koster også 7 kroner, så også 3,5. De koster 1,5 kroner, så det er 1,75. Det der er kun 1,5 kroner styk. Så må tænke på, at vi spiser de to kager her. Men jeg køber ikke sådan en rigtig kage. Selvfølgelig er kage sådan lidt, men det er sådan noget brødkage. Altså jeg køber ikke donuts og wienerbrød og sådan noget. Så vi putter sådan en i køleskab. Vi må sådan en til i natmad. Så det koster. Spis den nu, så de her to her gennem frisk. Så vi gennem de to her flyt. Jeg ved ikke hvordan de er flyt ved det her, men så vi bare gemme dem til i morgen og så. Så frys de her 8 boller ned. Gemmer den her til morgen tidlig. Nej, jeg spiser ikke morgen. Gemmer den til morgen. Så det var så 230 på min shopkredit. Og det er så cirka 28 kroner mere om måneden. Det er 29 kroner mere om måneden i 8 måneder. Men der er også nogle gode ting. Og til brød og så. Jeg har købt 7 yoghurt. Købt tomat. Men ost, jeg kender, købt ægte skænke og pølser så. 2 cola. Og saltstænger, sådan nogle tyske saltstænger. Og kæmpe pose slik her, som jeg kæmpe sagtens holde det ude. Og så sikkert mig andre, jeg har glemt. Så der er nogle poser. Hvad er der der? Ja. Så det er kun 1,5 kroner stykke. Så halv pris, det er jo billigt, jo. Men altså billigt. Se, man kan have købt. Jeg har købt 3 boller for 9 kroner, som man er sulten. Jeg
Og en putt med lommen og sådan noget, sagtens. Bare spise dem, som det er der. Så smager fryseren. Lad os komme så ind, lad os tage for vand. Den er også tom nu, men jeg gider ikke nu, fordi man kan blive ved. Men jeg gider med stor bevægelse, de der hundredvis af bevægelser, så står der. Men lad os nu gøre det igen. Fordi jeg sparer på en ny uge i morgen. Så burde også have sådan noget kildevand. Så hvis nu der vandet bliver afbrudt, så er det lidt af 10 flasker stående, som jeg bytter ud en gang med. Yes. Lad os nu komme i seng. Gider jeg ikke mere den. Stop. 5:10. Jeg vil se noget den her. Nordamerikas kæmpe sør. Vækord på. Og lige den væk. Så kommer vi i bad i morgen. Yes, det var den uge.